I går var vi med til den allerførste fest, som Jesus var med til, mens han var her på jorden. Brylluppet i Kana. Og i dag skal vi så være med til den sidste fest, han var med til. Det er den, som står beskrevet i blandt andet Johannes 13, vers 1-17. Og det var før påskefesten. Og Jesus vidste, at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden til faderen. Han havde elsket sine egne, som var i verden, og han elskede dem indtil det sidste. Og mens de holdt måltid, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simons Iskariots søn, skulle forråde ham. Og Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder, og at han var udgået fra Gud, og nu gik tilbage til Gud. Så rejser Jesus sig fra bordet, og lægger sin kjortel, tager klæde og binder det om sig. Derefter hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske disciplinens fødder og tørre dem med klædet, som han havde bundet om sig. Han kom så til Simon Peter, og Peter sagde til ham, "Herre, vasker du mine fødder?" Jesus svarer ham, "Hvad jeg gør nu, fatter du ikke nu, men senere skal du forstå det." Peter sagde, "Aldrig i evighed skal du vaske mine fødder." Jesus svarede, "Hvis jeg ikke vasker dig, har du ikke lod og del sammen med mig." Simon Peter sagde til ham, "Herre, så ikke kun fødderne, men hænderne og hovedet." Jesus sagde til ham, "Den, der er badet, behøver ikke at få vasket andet end fødderne, men er ren over det hele. Og I er rene, dog ikke alle." Han vidste nemlig, hvem der skulle forråde ham. Derfor sagde han, "I er ikke alle rene." Da han nu havde vasket deres fødder og taget sin kjortel på og sat sig til bords igen, sagde han til dem, "Forstår I, hvad jeg har gjort mod jer? I kalder mig mester og herre, og med rette for det er jeg. Når nu jeg, jeres herre og mester, har vasket jeres fødder, så skylder I også at vaske hinandens fødder. Jeg har givet jer et forbillede, for at I skal gøre lige som jeg har gjort med jer. Sandelig, sandelig siger jeg, en tjener er ikke større end sin herre, og en udsending ikke større end den, der har sendt ham. Når I ved det, så er I salige, når I gør det." Amen. Lad os bede. Ja, Helligånd, vi beder om, at du vil lade os møde Guds kærlighed. Også igennem det, som nu bliver sagt. Lad os møde Guds kærlighed, så det forvandler os og sætter os frie til at tjene dig og tjene hinanden. Amen. Der findes jo mange forskellige slags fester. Vi har det, man kunne kalde de rene fester. Altså fester, som kun er glædelige. For eksempel bryllup og sølvbryllup. Det kan stadigvæk godt være blandet med smerte, og stadigvæk være noget vanskeligt blandet ind i det. Fordi vi, sådan som vi talte om det i går, jo lever i en verden, som er præget af vores synd og af ondskaben, som vi endnu ikke oplever den fuldkomne glæde, som vi skal gøre på den nye jord. Så der er det blandet noget andet ind i det. Ved et bryllup eller et sølvbryllup kan det komme til udtryk ved, at de komplicerede familieforhold sætter sit præg på samværet. Eller ved, at nogle af deltagerne mærker smerten ved, at de ikke kommer til at opleve det bryllup eller sølvbryllup, som de her er med til at fejre. Men selve anledningen er kun glædelig. Så på den måde er det en ren fest. Og så er der de fester, hvor anledningen ikke bare er glædelig. Man kan diskutere, om en 60-årsfest hører med til den her kategori. Men i hvert fald, så gælder det afskedsfester. Her fejrer vi og glæder os over alt det gode, vi har haft sammen. Samtidig med, at der jo er noget sorgfuldt ind over det, fordi det er slut. Vi skal sige farvel til hinanden og alt det, som vi har haft sammen. Den fest, som vi er vidne til her i dag, den hører til den her kategori. Anledningen er trist. Jesus har nu været sammen med sine disciple i 3 år. De har gået op og ned ad ham. Han har undervist dem. De har været vidne til alt det, han har gjort. Og nu skal han tage afsked. Det mærkelige er, at det ikke rigtig er gået op for dem. Selvom han har sagt det mange gange, så er tiøren stadigvæk ikke faldet for den.
Og så bliver det så også tydeligt ved festen her, at alle de fester, som vi arrangerer i den verden, vi lever i, indeholder noget smerteligt og noget ubehageligt, alene på grund af dem, som er med til festen. Bibelen er som sædvanligt befriende, ærlig og realistisk. Den lægger på ingen måde skjul på, at dem, som var med og sad rundt om bordet den her dag, ikke var Guds bedste børn. Selvom de i 3 år havde været helt tæt på Jesus. I teksten, som vi læste, er det først Judas, der nævnes. Han, som bare nogle få timer senere, skal dolke sin bedste ven og leder i ryggen, og blive den direkte årsag til, at han bliver arresteret og derefter tortureret og henrettet. Mens de holdt måltid, læste vi, djævlen havde allerede sat sig for, at Judas, Simon Iskariots søn, skulle forråde ham. Selv en fest arrangeret af Jesus selv var præget af den her ufuldkomne syndige verden, som vi lever i. Oven i købet i en sådan grad, at djævlen selv var virksom i umiddelbar tilknytning til festen. Og så er der Simon Peter, som jo i vores tekst udstilles som en, der overhovedet ikke forstår, hvad det drejer sig om og hvad der foregår. Og derfor så at sige, opfører sig som festens pinlige onkel, der siger og gør alt det forkerte. I andre referater fra festen beskrives han også som den, der er stor i slaget og bare kan det hele med munden, men som alligevel stikker halen mellem benene, når det virkelig gælder. En ynkelig figur, som vi også kender fra vores fester, tror jeg nok. Og sandelig, om disciplene så ikke midt under festen giver sig til at diskutere, hvem af dem, der er den største. Det sker lige efter, at Jesus har sagt, at en af dem vil forråde ham, og de har kigget på hinanden og snakket om, hvem det kunne være, og var bange for, at det var dem selv. Det er helt ude i hampen. Her har Jesus sagt, at en af dem vil forråde ham, og de bliver bange for, at det er dem. Og så begynder de i samme åndedrag at diskutere, hvem af dem, der er den største, den vigtigste, den mest uundværlige. Forestil dig en eller anden alvorlig begivenhed, et mindesamvær efter en begravelse for eksempel, hvor de ansatte i ILM, Peter, Helene, Frank, Anita, Chris, Milka og Søs, er kommet til at sidde ved samme kaffebord. Og lige pludselig begynder at diskutere helt åbenlyst i alles påhør, hvem der er den bedste og mest uundværlige medarbejder i ILM. De begynder at fremføre argumenter for, at de er den vigtigste og mest uundværlige. Og vi kan så tænke os til, hvad Peter vil fremføre, og hvad Helene vil fremføre, og hvad Milka og Chris vil fremføre osv. Og så begynder de at diskutere det. Eller et prædikantmøde, hvor ILM's prædikanter er samlet, og lige pludselig begynder at diskutere, hvem der er den bedste prædikant. Eller en samling af teologer og præster fra DBI og MF, som begynder at skændes om, hvem der er den bedste prædikant, den dygtigste teolog og den stærkeste leder. Det er noget, de tænker meget på og diskuterer med sig selv. Men lige frem og gøre det i alles påhør, så alle kan høre det. Så der er ligesom lagt op til fest. Men det er den her sammenhæng, at Jesus handler og taler ind i, når han lige pludselig giver sig til at vaske disciplenes fødder, og dernæst holder en lille tale, hvor han tolker det, han har gjort. Det er det, vi skal se på nu. I vores del af verden har vi alle sammen mere eller mindre den grundindstilling og tankegang, at alle er lige, og der i princippet ikke er forskel på folk. Derfor så tror jeg ikke, at der er nogen af os, der virkelig fornemmer, hvor chokerende det var, det som Jesus gør. Vi tænker umiddelbart, at der ikke er noget arbejde som sådan, der i princippet ikke kan gøres af alle. Uanset position, status, uddannelse. Hvis du så ikke, hvis direktøren selv hjælper til med at tømme traileren for det læs grus, han har fået leveret, fordi der skal lægges nye fliser i indkørselen, hvis han ellers skal bruge en skovl. Men sådan var det ikke dengang. Og sådan er det ikke rigtig mange steder i verden. Det er noget, jeg ofte stod på i Afrika, og vi ser det samme i Asien. Det er ikke alle, der kan lave alt. På et tidspunkt havde jeg en assistent ansat, da jeg arbejdede i Etiopien. Og vi havde været ude at køre i regntiden,
og vi, han måtte lægge kæder på bilen undervejs for at kunne komme op ad en fedtet bakke. Og da vi kom hjem, var alt indsmurt i mudder. Og jeg delte så tingene op. Der var noget tøj, og der var nogle kæder. Og så sagde jeg, kan du vaske det, og så tager jeg det her. Men jeg havde glemt, at han havde en bachelor i agricultural science. Det er noget landbrugsteknikuddannelse. Og når man har det, så kan man ikke vaske kæder og beskidt tøj. Så han kaldte på en anden, som ikke havde så lang en uddannelse, som så kunne vaske det. Og sådan var det også dengang. Og derfor er det chokerende, det som Jesus gør. Det var almindeligt, at man fik sine fødder vasket, når man kom på besøg i et hjem. Fordi man jo havde gået med sandaler og bare tæer på de her støde veje, og var blevet godt beskidt, også tør, ubehageligt tør. Vi kender det. Det var et beskidt arbejde, at skulle vaske gæsternes fødder. Også en lille smule ulækkert, og rense tæerne for alle de her stykker lakrids, der lå der. Så det var slavernes opgave. Og i alle hjem var der husslaver, som så blev sat til at vaske fødderne på gæsterne. Det var i hvert fald utænkeligt, at herren i huset skulle gøre det. Især hvis han var en af samfundets ledere, eller en rabbi, som Jesus beregnet som. Det er det, Jesus mener, når han siger, I kalder mig mester og herre, og med ret, jeg er det. Jeg er en rabbi. Så det var garanteret første gang, og måske også sidste gang, at en jødisk rabbi vaskede gæsternes fødder. Men det gjorde han. Så det var fuldstændig uhørt, det han gør. Hvor chokerende der har været for disciplene, kommer frem for eksempel ved, at Johannes, når han skal fortælle om det her mange år senere, husker hver eneste detalje i det, som er sket. Han siger ikke bare, at han vaskede jo vores fødder. Nej, han rejser sig fra bordet, lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig, så hælder han vand i vaskefadet og giver sig til at vaske vores fødder og tør dem med klædet, han havde bundet om sig. Hver eneste bevægelse i den her utænkelige scene har printet sig i Johannes' bevidsthed. Så han husker det. Han kan se det for sig, fordi det var så chokerende. Det er også derfor, Peter reagerer, som han gør. Ikke på vilkår. Aldrig i livet skal du vaske mine fødder. Er du rigtig klog? Og det bevirker, at det, som Jesus gør for disciplene og os, bliver en meget, meget stærk demonstration af, hvordan vi så skal være og handle over for hinanden. Især hvis vi har en ledende position i en eller anden sammenhæng. Vi er kaldet til at tjene. Tjene hinanden. Og de, som er ledere, er kaldet til at lede ved at tjene. Det handler om at sætte noget til side af sin magelighed, sin position, sin anseelse for de andres skyld. Så vores fokus i vores omgang med de andre, og især hvis vi har en lederopgave, ikke er, hvad der gavner os selv, og hvad vi får ud af det, men først og fremmest er optaget af, hvad der er bedst for den anden og de andre. Når I ved det, siger Jesus, er I salige, hvis I gør det. Det er et meget stærkt og så tror jeg lidt overraskende udsagn af Jesus. Fordi vi jo normalt vil sige, at vi ikke bliver salige igennem det, vi gør, men udelukkende ved troen på Jesus. Men Jesus vil altså pege på, at på den lange bane er der en dyb glæde og tilfredsstillelse ved at sætte noget af sit eget til side og give sig selv for andre. Vel at mærke for deres skyld, og ikke for selv at blive lagt mærke til at få noget anerkendelse ud af det. Men på den lange bane, siger Jesus, er der en dyb tilfredsstillelse ved at tjene andre. I bliver salige, hvis I gør det, I har hørt. Og så stiller han så sig selv frem som et eksempel og et forbillede. Jeg har givet jer et forbillede, for I skal gøre, ligesom jeg har gjort mod jer. Og det er vigtigt, at vi prøver at efterligne Jesus i det her.
Prøv at tænke, hvad betyder det her i min hverdag over for dem, jeg er sammen med? Det vil nok blive forbavset, hvis du begynder at vaske fødderne, men vi skal så overføre det til andre situationer og andre ting. Jesus giver sig selv som et forbillede. Men at det ikke er nok med et forbillede, det får vi næsten en tragisk påmindelse om samme aften. For det ser ud til, at disciplinens diskussion om, hvem der er størst og mest betydningsfuld, finder sted efter, at Jesus har ydmyget sig og vasket deres fødder. Så begynder de at diskutere, hvem der er størst. Hallo mand, har I ikke fattet det? Her har Jesus, jeres mester og herre, lige vasket jeres fødder, gjort slavens arbejde. Og så begynder I at diskutere, hvem der er størst af jer. Så det er ikke nok med forbillede. Der skal mere til. Mere til end bare at få et forbillede, som vi skal prøve på efterligne. Hvad det mere er, det kommer frem netop igennem det, Jesus gør og siger. Især fordi det indeholder et lidt dybere lag, som vi skal se på nu. Når Peter protesterer, så begynder Jesus at tolke det, han gør. Og så siger han, den der er badet, behøver ikke at få vasket andet end fødderne, men er ren over det hele. Og I er rene. Det siger han til Peter, og der taler han ikke bare om en legemlig renhed, men også en åndelig renhed. Og siger det til Peter, som han ved, få timer efter vil svigte ham på det groveste. Det siger han til alle dem, som på den mest pinlige måde begynder at diskutere, hvem der er den største og mest betydningsfulde. Og det siger han til os, med alle vores åbenlyse og skjulte fejl og mangler. Den, der er badet, er ren. Uanset hvordan han eller hun ellers er. Jeg tror, at Jesus her tænker frem imod og hentyder til den kristne dåb. I kraft af det, der skete med dig og mig, da vi blev døbt, er vi helt rene i Guds øjne. Dog ikke alle, siger han så. Han vidste nemlig, hvem der skulle forråde ham. Derfor sagde han, I er ikke alle rene. For den, der ikke bare falder i synd, som Peter gjorde, og bedre fortrød det, men bevidst afviser Jesus, sådan som Judas gjorde, vil ikke have gavnet dåben. Han er ikke ren, selvom han er badet ved at blive døbt. Men den, der er badet i dåbens bad, og som ikke afviser den, afviser den Jesus, han er døbt til at høre. Han er, og hun er ren over det hele, siger Jesus, i åndelig betydning. Han er ren. Han er perfekt. Han kan ikke blive bedre overhovedet. Det skal vi prøve at udfolde lidt. Hvad betyder det? Der er en sang af den svenske vækkelsesprædikant Carl-Olof Rosenius, som udtrykker det her meget, meget stærkt. Den skal vi prøve at se på, og så skal vi synge den sammen. Den er nok ved at gå lidt i glemmebogen. Og det er en skam, fordi den på den ene side er en klassiker, men først og fremmest, fordi den har et utroligt stærkt evangelisk budskab. Hvis der er en sang, som mest præcist udtrykker det, som ELM gerne har ville stå for op igennem tiden, så er det den her sang. Nummer 472 i Sang og Salmer. Og vi skal først læse nogle af versene, og så skal vi synge den samme bagefter. Nu lov og pris, jeg ved ej mere, som står tilbage, alt er færdigt. Hvad end hos mig, jeg føler, ser, er lammet dog den ære værdigt, at det for mig har sonet alt, og tusindfold for mig betalt. Alt, ja alt. Når jeg er kold, så er han varm. Er jeg adspredt, er han andægtig. Når jeg er syndig, svag og arm, der er en hellig, rig, almægtig. Jeg føler usselhed i mig. Min hellighed har han i sig. Ja, i sig. Min hellighed er ham. Det bedste menneske i sig er døden værd, har synd utallig.
selv ringes kristen, er i dig, o Jesus, helt retfærdig, salig. Lov, ære, pris, evindelig. Al salighed er blot i dig. Blot i dig. Og lad os synge den. Guds hjertes lyst og skønne brud. Stærkere kan det ikke siges. Du er Guds hjertes lyst og skønne brud. Så i forholdet til Gud står der ikke noget tilbage. I forholdet til Gud mangler der ikke noget overhovedet. Her er vi helt rene og kan ikke blive bedre. Også selvom vi ligner disciplene den dag, de sad omkring bordet på flere punkter. Fordi Jesus er vores renhed, vores retfærdighed og vores hellighed. Og sådan er det. Så hører vi så også, at Jesus kommer med et lille tillæg, som vi skal have med, som er vigtigt at få med, selvom det ikke ændrer noget ved, at vi er rene over det hele. Jesus siger, han er ren. Han behøver ikke at få vasket andet end fødderne. De fødder, som vi bruger til at bevæge os ud blandt andre mennesker, de skal til gengæld vaskes. For at det, vi gør, virkelig bliver til gavn for andre, og ikke bare noget, vi gør for os selv. I vores liv, i vores relationer til andre, der er der virkelig plads til forbedringer. Hele tiden. Hvordan sker det så? Hvordan sker den her vasken af fødderne så? Ja, det er Jesus, der gør det. Det er Gud, der gør det. Hvordan gør han det så? Det gør han først og fremmest ved at elske os. Læg mærke til, hvordan vores tekst begyndte. Han havde elsket sine egne, som var i verden, og han elskede dem indtil det sidste. Og det siges som indledningen på en tekst, hvor der ikke lægges skjul på, hvordan dem, som sad omkring bordet, var. Det siges om dem, hvor en ville forråde ham, en ville fornægte ham, og de alle sammen bare var selvoptaget, optaget af deres selv og deres egen ære. Og det siges som en meget vigtig baggrund for, at Jesus så fremstiller sig selv som et eksempel på, hvordan vi skal tjene hinanden. Det hele begynder med en stærk forsikring om, at vi er elsket af Jesus. Det er det, vi må tage til os. Det er det, vi må lade synke i os, hvis der skal ske nogle ændringer i forhold til de andre. En, som virkelig har givet udtryk for det, er foruden Rosenius selvfølgelig, Kasper Hjulmand, vores landstræner. For nu ligesom Paulus igen at bruge et billede fra sportsverdenen. I et interview kommer Kasper Hjulmand ind på, hvordan det kunne lade sig gøre, at landsholdet efter oplevelserne med Christian Eriksens hjertestop kunne gå ind og være et brag af en kamp mod verdensranglistens nummer 1, Belgien. Han siger, det er meget en gåde, at vi kunne gå ind og fyre den sådan af. Spillerne tvivlede. Nogle kastede op i omklædningsrummet, og Kasper Hjulmand troede ikke, at det ville være muligt at rejse sig efter det. Alligevel gik de ud og spillede den bedste første halvleg under hele EM. At det kunne lade sig gøre, tilskriver Hjulmand først og fremmest den kolossale opbakning fra de 25.000 tilskuere og fra hele det danske folk. Han siger, det gav spillerne friheden til at udfolde sig, koste hvad det ville. Uanset hvad der ville ske, så følte vi opbakningen. Og så kommer det, som vi skal bruge her. Det viser, at man kan komme langt, hvis man får opbakning og føler sig elsket. Også selvom man måske vil tabe.
Og Kasper Hjulmand siger, den ubetingede kærlighed gjorde, at vi kunne fyre den af. Det er det, der sker på et langt dybere plan. Når den ubetingede kærlighed fra Jesus gør os i stand til at efterleve noget af det, Jesus vil vise os, at vi skal ud fra sig selv som forbillede. Når vi virkelig møder den ubetingede kærlighed hos Jesus, virkelig, at det går op for os, at vi er elsket altid og under alle situationer, og uanset hvordan det går på banen med at praktisere forbilledet, som Jesus satte op. Når det går op for os, så giver det en frihed til at yde sit bedste. Fordi vi ved, at vi er elsket, også selvom det mislykkes. Det er på den måde, at Guds kærlighed sætter os fri, forvandler os og gør, at der sker noget, også på det vandrette plan. Vi ved, at vi er elsket. Vi kan gå ud i livet og prøve at praktisere noget af det, som Jesus her peger på. Og vi ved, vi er elsket, uanset hvordan det går. Der står ikke, der er ikke noget i forhold til Gud, der står og falder med det. Vi har hans ubetingede kærlighed i ryggen. Og så kan vi begynde at leve det ud i frihed. Hvordan kan det så ytre sig i praksis? Jeg vil til sidst prøve at give et eksempel på det. Igen fra Etiopien, som jeg nævnte før. I Etiopien har de verdens største lutherske kirke, Mekane-Jesus-kirken. Og den er ikke bare verdens største, sådan, når det gælder medlemstal, men stort set alle de 9 millioner medlemmer i kirken kommer til gudstjeneste hver eneste søndag rundt omkring i landet. For et par årtier siden, der blev den kirke ramt af en meget voldsom strid, som medførte en splittelse af kirken i mindst to dele. En strid, som på overfladen havde at gøre med diskussioner om, hvilket sprog gudstjenesterne skulle foregå på, men hvor der kom en masse andet i spil. Personlige modsætninger, etniske modsætninger, stolthed, forfængelighed fra ledernes side. Og det hele gik op i en stor splid, som truede med at ødelægge kirken indefra. Der blev sat et forsoningsmøde i gang, og igennem et langt, møjsommeligt arbejde lykkedes det at føre de stridende parter sammen. Det kunne ikke ske uden at hver eneste af dem, som var involveret i striden, tog det ind over sig, gik ind foran Guds ansigt og spurgte Gud, hvad vil du, jeg skal gøre? Hvad skal jeg lægge til side? Hvad i striden skyldes mig? Hvordan skal jeg ændre min attitude over for de andre? Og så igennem flere års proces skete der en heling af striden. Og så afsluttede man det hele ved et kæmpestort forsoningsmøde. Og det forsoningsmøde sluttede med, at lederne vaskede hinandens fødder. Og nu er vi altså i den kultur, hvor man ikke kan gøre noget tøj rent, hvis man har en bachelor i agricultural science. Og her stod lederne for verdens største lutherske kirke frem og vaskede hinandens fødder. Som et udtryk for det, de hver især havde måttet gøre på et dybere plan sig imellem. Skifte attitude, og i stedet for at hævde sin ret, give efter for de andre, ydmyge sig for de andre, lytte til de andre, og se på de andres bedste. Og det hele er kirken, så den i dag igen er samlet. Bare som et eksempel på, hvordan det her kan udmøntes i praksis. Og så må vi ellers hver især tænke efter, hvad betyder det for mig? Og først og fremmest, for eksempel igennem sangen af Rosenius, virkelig fordybe os i, hvad Guds kærlighed betyder. Hvad det betyder, at vi er elsket, er perfekte,
i Guds øjne, uanset hvordan det så lykkes det her. At der ikke er noget i forhold til Gud, der står og falder med, om det lykkes at føre det her ud i livet. Jeg skal gøre det for de andres skyld, men i forhold til Gud kan det ikke blive bedre. Der er jeg elsket, ubetinget, altid, under alle forhold. Amen. Ja Gud, vi beder om, at din ubetingede kærlighed må gå op for os. At vi virkelig bliver frie til at tjene hinanden. Og så beder vi om, at vi må med små skridt lære lidt af dig, om hvordan vi må være over for hinanden. Giv du os den ydmyghed, som kun du kan give os.